Her har vi den nye Isabella køletaske. Smart og handy, rummelig køletaske. Nem at åbne. Og masser af plads ned, isoleret hele vejen rundt. Ekstra lille rum i toppen, hvor der faktisk kan ligge en iPad, eller hvad du har med. Beskyttet, godt beskyttet mod solens stråler. Og så synes jeg personligt, den her køletaske, jeg kan godt lide at have den stående bag bilen, når vi er ude at handle frostvarer lige ude i bilen. Den vælter ikke, den er firkantet. Og så er den rigtig, rigtig snil at have med på camping. Skal man ned til stranden, og skal man noget, så kan den lige hænge på skulderen, og så bare afsted med den. Det er da smart.